Nej. Kom så, TB! Ja, det er fint. Godt presset. Godt presset! Og igen. Kom igen, kom igen. Godt presset. Hvem er det Victor, der er nummer 10? Ja. Og Philip, som er nummer 8. 8. Nej, det har vi altså ikke i spillerne. Kom nu, TB! Kom så, TB! Kom så, TB! Kom så, TB! Opsøg bolden. Den skæver, mand. Øj, den skæver. Med hjem. Kom igen, Tubbe. Ja, den svæver helt vildt, det kan jeg godt se. Godt, kæmpet. Også mere rundt, mere rundt, mere rundt. Ja, men det bliver ikke en farlig situation, så det er sgu bedre end... Så lige midt i kampen. De er holdt nu op. Er en ballon, ikke? Ja, du kan se den på. Fuldstændig. Skal jeg fortælle dig, hvad der foregår? Det er godt, TV! Heroppe, så er jeg ligeglad. Hold bredden, Philip. Ja, det er synd, at I skal spille med sådan en dømmebold. Ja, det er... Hopper, den hopper. Kom så! Godt, Oliver. Ja, den er god nok. Det får vi, det får vi. Det er vores. Nej, du skal give fordel, mand. Han er helt klart. Hvor er der en fordel? Den skal skydes. Kom så! Nu skal den bare ind. Ind, mand! Ved jorden. Kom så, Karli! Ind over bolden. Kom så, jeg er klar, TV! Ej. Kom igen! Løft det, løft det. Godt. Løbe spred ud, spred ud. Så, nå det. Ej. Godt, det der! Synd. Ja. Hold da op. Det er godt, Oscar. Nej, ikke det der. Tager lidt momentum. Forkerte vej. Få den væk. Sektoren ikke på tværs. Tager lidt. Nej. Har I det allerede? Nej. Nej, det tror jeg sgu ikke. Nej, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Trods alt. Skal der blokeres? Længere frem! Startede vel præcis 12:30.
Kom så, TV! Vi spiller 5 minutter. Så TB. Snart så over vi. Kom så TB. Kom med! Vi skal lige have det. Det går presset! Kom nu fremad. Kom nu op på duberne, gutter. Ja, Bakke! Udmærket. Kom igen. Kom så Flot. TB. godt spillet! Kom og markere! Kast nu. Godt, Albert. Det ser rigtig godt ud, drenge. Ryk. Ja, det er flot, Albert. Kommer! Hjælpe hinanden. Kom så TB. Godt kæmpe, Victor. Bliv ved. Ja, det er rigtigt. Det er der nu. Ja, det er ordentligt. Det er grøn. Det er grønne. Det er grønne. Ah. Kom opmærksom. Hjem! Yes. Fremad. Jeg ved ikke nogen. Det er momentum. Kom så, TV! Kom igen. Vi vil have den her. Kom nu, gutter, op på stikkerne. Kom nu. Står ikke 3 mand ude og kigger på et eller andet? Hvad? Finder de mælkebøtter, eller hvad? Der er kun én mand inde i målet. Det kan da ikke holde sig. Ja, men de startede her. Kom nu. Det er halvvejs. Tæk nogen med. Kom nu. Kom med. Albert er med. Kom nu med, Ole. Kom med. Kom der på midten! Godt, Victor. Godt spillet! Tro på det, tro på det! Kom igen. Kom igen. Okay. Op igen, Vigga. Og så. Sådan, godt også. Der var Kom lige lidt på siden. Der er jeg. Han er med den. Victor med. Hej. Den henter du. Godt igen, ja, det er godt. Ryk. Ja, det er godt. Kom så TB. Kom så, TV! Det er en kort kamp, så det er nu. Kom så, drenge. Bliv ved med at tro på det. Ja, det er også. Kom videre, kom videre. Han har lidt statur som ham. Ej. Godt. Godt. Nej, det er ikke sådan. Ja, der er skam. Kom igen. Kom igen, drenge! Baby. Han er fisk. Følg bolden der. Kan den støtte? Også gerne stå sådan lidt. Ja, bolden ikke også? Jo, den kører Ja, den kører ligesom, jeg ved ikke hvad. Godt løbet, Dres. Sådan. En stor en, jeg slås med. Kom igen, det er godt spillet. Tre gange op 60. Ja, skal stå stille. Kom så, TV! Og vi giver TV.
finde de huller med det samme, gutter. Bare løb. Ikke tænke over, bare løb. Kom nu! Så ind og banke op og løber dernede. Kom nu, hjælpe ham! Han spillet 11 minutter. Sådan. Godt, Albert. Hvad gør du? Kom så, JB! Skub ham væk! Godt kæmpe, Dræs. Så vend den anden vej. Hjælpe! Rigtigt. Så er hullet. Tre minutter tilbage. Så skub op og dæk dem jo. Kom så, JB! Kom så! Kom igen. Kom nu det sidste. Kom så, JB! Kom så, JB! Ja, det er synd, Dræs. Det er godt kæmpe. Kom så, JB! Kom så, JB! Og det er farligt. Vi har 4 chancer i første kamp. Kører du, Albert? Kom nu med, Andreas, igen! Kom nu med op, Dræs! Kom igen. Kom så, JB! Kom nu, tag det med. Kom der, vi kan ikke passe. Kom nu, Presset! Ikke stå og kigge! Ej, det er fuldstændig umuligt, den bold. Det er jo sådan en plastikbold. Ja, fuldstændig. Ikke lige nu. Hvad så, klar? Hvad vil du gerne have? Vi er der, hvor den kasse der. Halvanden minut. Jeg har en lykkeæderkop ellers her for numsen. Nej, det var også det, der skulle give lykke. Men det skal du nok ikke tage. Nej. Hvad foregik der lige der? Yes. Den har slået sig. Hvad skete på det? Albert. Det er kontrol. Hvad skete? Kom bare ikke rigtig væk. Auf Platz 1 steht Mainz 05.
gegen TFC Zwolle. Und auf Platz 2 sagt die Uerdingen den Blauen gegen Hannover.